Velkommen til Jyskland. Mit navn er Egos. Stokkanal. Her er vi i 4-toget 2026 med grønne døre. Grønne døre og IR4-toget med grønne døre 21-26 af IR4-toget. Det er ikke også, at du skal smide dem i et like, eller så ses vi bare i næste video. Her fra Lunderskov station, året 2021, på gensyn. Min navn, hvad det er ikke også, at du skal smide videoen et like.